Ja, god weekend. Hej hej. Nå, Malte. Så kommer din far nok også snart. Det bliver vi virkelig nødt til at finde ud af. Ja, lige et øjeblik. Ja, vi er altså stadig nødt til at få booket et mødelokale, ikke? Det tror jeg ikke er muligt. Ja. Vi kan da prøve. Ja. Okay. Ja, men hvis du kan ringe til ham og finde ud af det, så... Ja. Ja. Jamen, det skal jeg nok love. Ja, ja. Det er der styr på. Det kan du tro. Ved du hvad? Skriver du den dagsorden rent til i morgen, så? Det er fint. Tak, det siger vi. Ved du hvad? Jeg lægger på. De kan ringe når som helst, ikke? Godt. Hej. Hvorfor er det egentlig ikke far, der henter mig? Far? Han har fået en ny kæreste. Han kan ikke tage dig i weekenden alligevel. Hvad så med fodbold? Shh. Goddag. Ja. Ja, det hører jeg. Vi har møde kl. 8, og så giver vi jer et udkast. Det får I inden 10.30. Ja, men det gør vi. Vi er i fuld gang. Det er vi, ja. Jamen, vi har jo møde kl. 8, og vi er tilbage til jer, ikke? Det vi siger, det er, at I får et udspil for os kl. 10.30 i morgen. Er det i orden? Prøv at høre, det gør vi så hurtigt, vi kan. Vi har alle folk i gang 24 timer, så vi gør, hvad vi kan. Og det vi har snakket om... Lige et øjeblik. Hvis ikke du holder op med det der, så sætter jeg simpelthen af. Så kan du gå resten af vejen hjem. Er du med? Undskyld, hvad sagde du? Nå, ja, vi har fået udsat det, så I kan komme. Jamen, det sørger jeg for i aften. Inden 21, så ringer jeg til dig. Se, mor. Det jeg mener, det er, kan du... Altså, vi tager selvfølgelig hen til konferencen bag. Hej. Så er jeg her igen. Ja, du må undskylde bestyrelsen. Vi er alle mand i gang, og I får det inden i aften kl. 21. Det lover jeg. Jeg går hjem og laver det færdigt nu. Ja. Ja. Hvis I vil udfylde det sidste skema der, så det vil være en stor hjælp. Jeg er nødt til at smutte et øjeblik. Ja. Jamen, jeg ved godt, at det... I skal have det færdigt i dag. Ja, lige 2 minutter. Hej. Thank you.
one more time. Thought you were gone for a while. Everything seemed so worthless. Walking through days with my stone face. The difference is so strong. You're a hero if you're gone. I took a view inside. Saw in my faith you'll never hide. And the funny thing is, it is me who's gone. 'Cause you're never ever going anywhere. And your word for me was